Hej alle sammen, og jeg lige velkommen til den her video. Mig og mine veninder i dag, vi skal lave tricks for de her gynger. Og mit navn er Helena, og ja, så super godt. Hej, jeg er med. Hvad sker der? Hej, mit navn er Helena, og jeg skal også lave tricks for de her gynger. Ja, ja. Hej, mit navn er Maria, og jeg skal også lave tricks for de her gynger, så jeg glæder rigtig meget til, at vi skal se. Woo! Og vores gruppenavn er... Yeah! Så Ela, hende her, og Maria, hende her. Vores trick er hængetrikket, hvor vi skal falde armene ud. Så vi skal altså lave hængetrikket, hvor de falder og armene ud. Så ja. Yeah. Jeg ser, at vi lykkes. Nu har vi Helena derover i den gule Maria i derover. Så vi skal lave tattoo ned og op og split. Det lyder godt for jer. Lad os komme i gang. Wow, det ser flot ud, piger. Det er Ela og Helena. Ja. Og vores træk, det er en høj salt. Ja. Så I skal meget glæde jer til det. Husk nu. Vi kan træne, det skal godt her. Ja, og vi går altså. Ja. Jeg har også trænet meget. Ja, vi har faktisk bare lært det. Yep. Så ja. Bare 3, 3, 3. Og 3, 3, 3. Jo, ja, hvis det går ondt, så lad være at gøre det, hvis I falder for meget. Helena, højere. Højere, højere. Jump, jump, jump. Okay, men så skal